Noget af det bedste, jeg ved, er, at kunden har det godt, og give kunden den bedste oplevelse her i butikken. Samtidig at finde frem til den rigtige bil til kunden, som opfylder kundens behov. Og så se kunden køre afsted i den rigtige Jaguar-bil. Jeg kan ikke. Er, at kunden har det godt, som opfylder kundens behov, og kunden til at få en god oplevelse. Jeg er helt væk nu. Vi kører. Kunden har det godt. For satan, mand. Noget af det, jeg nyder af, kunden får til kunden, som opfylder kundens behov, og så at se kunden køre afsted i ejerens nye Jaguar-bil. Jamen. Er, at kunden har det godt. Sammen med kunden fylder kundens behov. Kunden er afsted. Satan, kunden. Jeg hedder Lassen. Jeg er 24 år. Ja. Eller er du usikker på? Ja. Godt. Vi kører. Lad os gå.